como que é? Mira! Pele, pele, pele. Du skal holde den stille, ellers kan den ikke finde ud af det. Ja. Hvad laver du? Ja, det må du ud og lege med, men du skal være mere forsigtig. Kan det ikke lade gøre med lege? Jeg tror ikke, de kan. Det er midt i. Hvad? Jeg tror, den drikkede. Der var en hund, der drikkede mælk for en anden hund. Som en. Nu spiser de græs begge to. Sif, hun tror, hun kan bilde den ind. Hun er en ged. Hun siger, fik en sind. Jeg spiser også græs. Jeg er en lille ged. Kom hen og snak med mig. Jeg er kun en ged. Siger hun. Må Sif gang spiste dig græs? Ja, det skulle hun ikke have. Og Sif, hun tror, hun er en ged. Nu skal jeg have lov til at stå lige så stille og spise. Ja. Hun holder øje med geden imens. Ja, hvad var det gede? Hvad? Fodboldpenge, det er jo mine sko. Jeg ved godt, du har noget med sko. Hvad var det, Sif? Regnede du med, at du lige kunne komme i nærheden så? Hvad? Hvad så da? Hvad er det en fin gede, Basse? Ja, du. Åh, hvor er den lækker at røre ved, Lasse. Den er ligesom silke. Hvad siger du? Vi gerne. Og det var ikke lige. Jeg har sagt, at... Sif, det var for voldsomt. Lige så stille, Sif. Ja, lige så stille. Det vil gerne. For Bob ikke unger? Nej, det er jo en hand. Ja, du kan jo heller ikke få. Det er jo mærkeligt, hvis busken fik en tyk mave, der kommer et lille barn ud. Det gør der ikke. Men der kommer alligevel noget andet i stedet, hvor man lige siger, at der har været en, der opererer. Men det kommer bare.